Jeg valgte at investere i Sandstone, fordi at det var en rigtig forretning, og fordi jeg godt kunne lide stifteren. Jeg kunne se, at der var ild i ham. Så jeg synes, Sandstone er rigtig spændende som investering, fordi at de tapper ind i Amazon, for eksempel i Tyskland. Tyskland er ekstremt stor, der er ikke ret mange, der kan finde ud af det. Og så deres portefølje er virkelig gennemarbejdet. Jeg ved jo ikke, hvem der kommer ned ad trappen. Vi aner ikke noget om, hvem det er og hvad produkterne er. Så da jeg kom hjem efter optagelserne, der spurgte jeg jo min datter på 21. Og der gik hun jo op i hendes kasse og fandt flere af deres produkter. Og hun har været til hudlæge mange gange, fordi hun slår ud af allergi og så videre. Så hun er sådan meget... hun passer meget på med de produkter. Hvis hun har det i hendes kasse, så siger jeg, okay, så har jeg sgu nailet 27% af den vestlige befolkning har faktisk hudallergiudfordringer. Og det er jo helt vildt. Den udvikling, den vil vi gerne være med til at stoppe i Sandstone. Så sørg nu for at lade være med bare at proppe noget i ansigtet, som man egentlig ikke rigtig helt har sat sig ind i.